Og Martin, det her er differentialkvotienten af en, tangens. Så lad os hoppe direkte ind i. Sætningen, for, differentialkvotienten af tangens. Tangens til x, er lige med sinus til x, divideret med, med cos til x. Og så den afledte funktion af, det så h-mærke af x, er enten lige med, 1 divideret med cos til x i anden, eller 1 plus tangens til x i, i anden sådan der. Yes. Og så, for at differentiere, så, bruger vi differentiering af et brøk, men i stedet for, f af x og gx, så bruger vi bare sinus x og cosinus x med det samme. Yes. Så vi ser h-mærke af x er lige med, f af x divideret med g af x, så vi sådan der, differentieret. Det er så lige med, sinus til x differentieret, gange cosinus til x minus sinus til x gange cosinus til x, differentieret. Og så det hele dividerer vi så, med cosinus til, til x i anden. Ligesom i en brøk. Eller definitionen af en brøk. Yes. Okay. Og nu, differentierer vi det så, det er variablerne. Så jeg laver bare en pil. Eller, nej, det kan du ikke. Jeg skriver det igen. H-mærke af x er lige med, cosinus, og det er lige lovligt langt op, cosinus til x gange cosinus til x minus sinus til x gange minus sinus til x. Nej, bare minus sinus til x. Gange minus sinus til x. Ikke nogen parentes. Gange minus sinus til x. Og nu kan vi så se, at vi kan gange cosinus sammen og sinus sammen. Så det gør vi næste step. Vi kan selvfølgelig også lige skrive det hele er divideret med, cos til x i anden. Yes. Okay. Så skriver vi x lige med cosinus til x i anden. Plus, fordi der er minus gange minus er selvfølgelig plus, så minus, eller plus sinus til x, i anden, yes, og så det dividerer vi selvfølgelig over cosinus til x i anden. Og så bruger vi jo selvfølgelig vores allesammen grundrelationsformel, også kaldet, idiotformelen, som siger, at cosinus til x i anden plus sinus til x i anden, det er lige med 1. Så nu står der, x er lige med 1 divideret med cosinus til x. Yes, og det var, i anden. Meget vigtigt. Det tilfælde, så kan vi jo se, så har vi fundet en af dem. En af dem, vi skulle finde, nemlig den her. Men så heroppe, der kan vi også vælge at, splitte bryggerne op, da de har samme nævner. Yes. Ja. Og fordi vi ved, at, a plus b divideret med c er det samme som a divideret med c plus b divideret med c. Så vi bruger den regneregel her. Skal vi gøre det herovre. Yes. Så i stedet for kan vi skrive... Jeg kan ikke... Nej, det er fint. H-mærke af x er lige med, cosinus til x i anden, divideret med cosinus til x i anden, og så plus sinus til x i anden, divideret med, cosinus til x i anden. Yes. Og her, der kan vi jo se, det er jo to præcis de samme, tællerne og nævnerne er det samme. Det er det samme, hvis der står 1 divideret med 1. Så her, nu kan vi skrive det om til, h-mærke af x er lige med 1 plus,
Og så ved vi også, at, vi skriver her, tangens til x er lig med sinus til x divideret med cosinus til x. Og det står der her, men det står det 2 gange, så det tangens til x i anden. Så der vi skriver parentes tangens til x i anden. Og nummer 1 spottet derop, og der var 2 her. Og derfor har vi nu bevist differentialkvotienten af tangens.